and get it. Hej YouTube, Kasper her. I dag der vil vi spille noget minigames, og jeg spiller sammen med Nikolaj. Hej. Så nå, hvad skal vi gøre først? Skal vi bare grave os? Skal vi ikke bare rende rundt og finde en cave? Altså. Jo, så vi ikke fejler ligesom alle andre gange. Ja. Er noget i? Ja. Ej, det var der også i sidst. Der er også en kiste heroppe, så lige. Nej, det var der ikke. Nå, vi så da den der cave der sidste gang. Kunne vi ikke finde den? Jeg begynder bare med minor 3. Ja. Jeg har 5, 6. Altså, du miner ikke planks, men Nej. Det skulle spilde af tid. Der var du. hvad, skal jeg ikke bare få 10 eller sådan noget? Jo. Så imellem render jeg lige rundt og finder en grotte, hvis jeg kan. Ja, ja. Og så er der sådan et hjerte med det hele. Ja, det er jo også Love Game. Eller Love Land. Spiller i. Ja. Det er fandme ægte, det her spil. Nå, hvor er du henne? Jeg er her, lige foran dig. Så laver jeg det her. Ja, det er godt det der. Jeg bygger en crafting table. Skal vi ikke bare hoppe så langt ned vi kan, og så... det her, det bliver en dejlig start. Der er meget kul her. Der er kun kul og guld. Det er Her ikke nu. så... Okay, det er rigtig godt det her, Nikolaj. Har du lavet Og har jeg lavet... har en kiste. Det er jo nøjagtigt det samme sted, som vi var sidst. Ja. Har jeg en ovn og en spand. Det kan jeg og godt lidt bruge. læder? Det kan vi ikke bruge til. Vi laver bare vores egen hakker, gør vi ikke? Jo, hvad fanden? Ej, det var da irriterende sådan der. Kom her, Stone. Start med, hvad det hedder, at lave jernhakker. Direkte, jamen du kan ikke hugge jern med træ. Nej, ja, men i stedet for at lave, hvad det hedder, svær og sådan noget. Ja, selvfølgelig. Her er bare en kæmpe jernbunk. Det er det, vi kan lige at finde. Jeg laver en ovn. Eller et par stykker, måske. En. Det gør du bare. Bare lave et par stykker, fordi... Eller jeg har sådan set også en. Vi er allerede foran en sidste gang. Jeg har allerede 15 nu. Vi mangler lige lidt kul. Ja, Ja, nøjagtigt det. Det må du mig. Ja, nøjagtigt det samme sted. Der er den der grotte inde og så. Ja. Jamen, der var den kiste derhen af, det var... Også der vi var sidst. Ja, nemlig. Hvor meget jern har du? Jeg har lagt 3 i ovnen. Okay, så mine også lige lidt mere til dig. Ja, jeg kan ikke lige gang. Hvor meget har du? Jeg har 30. Okay, jeg hugger også lidt kul. Det ved jeg godt. Så, har du overvejet at lægge det i ovnen? Nej. Hvor meget har du nok kul? Ja, der var 10 eller sådan noget. For det så kan jeg nemlig lige mine noget. Og jeg er ved at være sulten. Altså sådan rigtig. Ja. Skal vi se, det skal fordeles på 3. Jeg har jernpickaxe til mig selv. Nice, nice. Totalt egoistisk. Ja, bare... Jamen, bare lave det til det en selv, altså. Hug lige noget mere jern. Jeg er i gang. Der kommer en af vores holdkammerater ned til os nu, tror jeg.
håber bare ikke. Please, lad være. Gå væk. Ui. Up. Nå, nu må det snart være noget. 3. Der er da dejligt meget lava hernede. Ja. Så er det bare at hoppe i det. Ah. Jeg begynder bare med at mine noget mere jern. Ja. Og det lava der er ikke, det gider jeg ikke se på. Satan, det var tæt på. Nu er jeg også meget. Ej, det var det ikke engang. Har du en spand? Ja, med lava. Okay. Ja, jeg har sådan 2. Der lå en i kisten, da jeg kom. Okay. Så er det bare der, at nogle af vores medspillere, de bare kommer og nejler det hele. Det er super. Har du nogen rustning? Nej. Har du? Nej, jeg laver chestplate. Jeg bygger lige en kiste. Nej. En spand. Så har jeg 2 lavespanden, og så bygger vi lige et sværd. Jeg har svær. Også til mig. Ja. Fordi det er nemt for sent. Nå, fuck det. Jeg har en chestplate til dig også. Jeg laver en hjelm til mig selv nu. Ja. Ikke? Jeg laver lige bukser til mig. Den er, Chestplaten er her. jeg kan synes, jeg bruger det lidt af det hele. Ej, ikke det der. Det gider vi ikke se på. Nu mangler vi bare lige noget mad igen. Nu var der nogen, der lige skulle dø. Falde ned til os. Har du sko? Nej, og jeg har heller ikke nogen leggings. Det laver jeg lige. Sko til dig altså. Jeg har så en kombi-man lige nu. Der ligger... Så. Bold, du skal lige se noget, når man rigtig ligner en dings. Så skal jeg have nogle bukser. Det laver jeg lige til dig. Var det... Ja, det var det rigtige. Og så skal vi lige tage dem på. Så skal vi lige se sådan der. Så ligner man rigtig sådan en bøsgal. Helt op over navlen, de der bukser der. Hvad med at... Ja, det ved jeg ikke, lave noget. Finde noget sten, så vi bare kan... Ja, jeg miner bare Blokke nogle os random sten. Ja, hvis vi skal blokke os op på et tidspunkt. Det skal vi. Det kommer vi sikkert til. Vil du have en lavaspand med? Nej, jeg har 2. Det fik du lige. Så har vi 3 var. Hvor meget sten har du? 26. Jeg har bare 50. Skal vi ikke bare blive nede, eller skal vi bare gå direkte ind op i PvP? Det ved jeg ikke. Skal vi ikke lige lade nogen af dem dø Jo. først? Jeg gider ikke dø igen. 6 minutter. Det er bare godt. Vi er der foran forstat som sidst. Ja. Nu vidste vi også bare, at man kunne finde en grotte. Ja. Jeg har et andet stack nu. Ja, jeg har... Ja, det har jeg stort set også.
Vi har stadig ikke noget mad, vel? Nej. Det kunne være, at vi skulle overveje lige at rende op og finde det, og så rende ned igen. Det tror jeg ikke, du kan finde. Jeg tror, det er noget... der Nå var ja, ikke. der var noget i nogle kister i den anden bane. Var der? Ja. Bare hvis vi fik det. Jeg tror også, vi kan bare vente, og så nok nogen. Der er nok nogen, der har det. Det ved jeg ikke. Jeg prøver lige at rende op. Der er stadig 5 minutter. Ja. Så mangler jeg lidt sten. Hvis jeg nu bare lige kunne finde op. Det er bare at lave en lige vej, og så sats på, at der ikke kommer lava. Tja, Hvis du vil tage den chance. så er der nok ikke så meget lave. Nu er vi da meget jern. Ved du hvad, jeg kommer med op nu. Vi har ikke mere at lave hernede. Har vi det? Nej. Nå, Jeg vil lige en pickaxe. gemme os. Ej, det gider jeg ikke. Hvad kan vi lige få det her loadet? Skal jeg lige lave en stenpickaxe, eller jernpickaxe der? Ja, det må du godt. Min er den sådan lidt brændt ud. Nå, jeg kommer op nu. Hvor var op henne her nu? Jeg gik bare sådan lidt opad. Ja, nemlig. Der var der noget op her. Ej, det stopper så lige heroppe, gør det ikke? Ej, det gør det sådan set ikke engang. Op. Det, jeg tror, det var her, vi kom fra, fordi der er bare kul og jern, og så kommer der iron. Ja. Ja, det er her. Kul og jern, og så kommer der iron. Det giver ikke rigtig nogen mening. Nå, nej. Kul og guld. Ja. Hvad er den der er? Vi står lige ved sådan her. Kan vi komme op i den? Jeg vil bare ødelægge den. Ja. Bare for at til den. Kan vi ikke grave os ud af worlden? Nej, de har nok været. Eller har de... Og der er sådan en ring indeni. Nu ødelægger jeg en jerndør. Den skal vi bare igennem. Ja, jeg får smadret alt, hvad du skal igen. Det er sgu det hurtigste. Heroppe, der kan man da i hvert fald rende rundt. Vi bliver bare heroppe, så skal folk op til os. Og her er en kiste inde. Og der er bare TNT i. Jeg har 15 Ej. TNT. Vi laver en TNT, så laver vi en anden fælde. Eller sådan. Og der er også bogreole. Her er mad. Yes, mander. Der er sådan en, hvad det hedder, til at afspille de der sælende ting. Jeg fik lige en masse mad. Nice. Her vil du have noget? Ja, tak. For halvdelen. Det er sådan en god fordeling. Ja. Hvad hvis vi går ned igen? Vi kan jo bare. Skulle du lige have din jernpickaxe? Ja. Den er nede i hovedet på dig nu. Hvad, vi kan bare blive heroppe, kan vi? Jo, jeg ødelægger de der bogreoler. Ja. Ej, det gider jeg ikke engang. Vi skal bare lige passe på, fordi der er sådan et ret stort område, de kan komme op på alligevel. Hvor de... Ja, selvfølgelig. Skal vi ikke hoppe over på... Hvilken en af det bliver? Skal vi ikke over på det der træ derovre? Det hjertetræ derovre? Ja, det tror jeg. Alle træerne er ligesom sådan nogle... Jamen, det derovre. Jo, det kan vi godt. Det er et special træ. Hop. Ja, vi kan nok godt hoppe egentlig. Når det er træ derovre, jeg tror du mener, det er lige ved siden af. Nej, det her. Men der er jo allerede nogen, der er blokket op i det, er det ikke? Jo, det er lige meget. Men der er ikke nogen, Et der er minut. heroppe. Det er fint nok. 1 minut. Ja. Halvanden måske. Minimum. Kom med herop. Byg dig Hvad lige, mener du? lige op. Så bygger vi en platform herop. Den skal lige... Her. Ja. Så kan vi hoppe ned i hovedet på hinanden. Skal vi bare hælde lava ud over heroppe fra egentlig? Jamen det er det, jeg tænker, det tager jo lang tid for at komme ned. Men vi kunne overveje bare sådan at smide det ned nu. Men er det ikke lidt sådan lidt nederen, fordi vi skal jo også selv ned på et eller andet tidspunkt. Ja. Og vi skal have en flugtvej, det er her ud over vand. Ja, det er nemlig også det, jeg tænker. Så nu 1 minut. Vi kan jo se over til de andre. Hvad fanden? Kan vi Man hoppe? bare hoppe over. Nej vel? Ej, det sker ikke. Kan vi hoppe over? Ej, det kunne man filme ikke da. Ja. Jeg står på... Det lå ned, hvis man kunne. Der er en kiste derude på den der ø midt i det hele.
Ja, det er da mega nede nu, når jeg skal ned, så skal jeg til at tage forhold der. Nej, det er ikke en kiste oppe på toppen af det så hus i midten, det troede jeg lidt over. Kan du ikke lige gøre, så jeg kan komme ned herude fra eller sådan noget? Hvad skulle jeg gøre? Blok nogen eller sådan noget. Ja, eller sådan noget. Nej, jeg hopper bare ned. Det var da sådan en pisse i den. Ja. Der var sådan muren. Ja, det kunne jeg se. Nå, hvor var den der seje kiste, der var henne? Den er der. Den skal du ud til. Ja, det er det, jeg tænkte. Er du bare på vej ud allerede? Ja. Er der nogen? Nej. Tænker lidt. Vi havde jo allerede bygget forarbejdet. Den er pisse i den der texture pack, man kan jo ikke se, hvor man trykker. Ja, det er det. Der var dia og Power V-bue. Nice. Så skal vi lige... Ovn, vi skal have en ovn. Har du en crafting table? Nej, sådan. Nej. Har du? Ja, nu har jeg også. Jeg bygger lige en flugtvej igen. Der er en lige under os, stort set. Hvad er det for en slags? Og jeg håber, det der dia der kan nå smelte. Ja, det var nok dejligt. Hvad, skal vi bare hælde lave hernede, for han prøver at komme op? Ja, hvis han prøver at komme op, så hælder vi bare lave noget. Det her, derovre. Det er flugtvej. Så er der 2 dia. Hvad? Vi har 8 dia. Det er... Skal vi ikke bare lave dia svær? Jo. 8 dier, og så et par bukser til en også. Det vil nok være det bedste. Ja, her. Du kan lige få dit dia svær. Ja, bare det ikke lige falder ned. Det er bare være nederen. Så er det ned at hente det. Sådan her så også dia. Så har vi stadig 4 tilbage. Der går en af vores venner op på toppen af det hus derhen. Er der nogen på vej op til ham? Der er en nedenunder os nu. Så han prøver at kigge på at komme op. Jeg tror. Hvad, skal vi bare hoppe ned og slå dem alle sammen i? Der er et par stykker dernede. 2. Ikke mere der. Jo, derovre. De har en chant, der giver på. Hvordan har de fået det? Det ved jeg ikke. Det kan være, det er en bogbrev eller dia. Nej. Skal jeg bygge sko? Ja, gør det. Og så vores dejlige bue her også. Den er Power V, den skader lidt. Nå, vi pige. Ja, vi fik 16. Nice nok. Se om du kan plukke dem ned. Nå, ja, egentlig. Jeg kan næsten... Også faktisk, de får liv igen. Skal jeg lige bygge en vej over på den sky derovre? Hvor de er henne? Helt derovre. Jeg kan jo ikke ramme. Skal vi hoppe ned til dem? Hvad er det for et team? Det er et gult team. De er på vej op til en blå. Så er de ved at lave sådan en... Nå, men det er dejligt, de går på hinanden, så mister det virkelig ned. Ja, skal vi ikke bare lade dem gøre det? Vi gider da ikke hoppe os ned og blande os i det. Hvor er alle de andre sådan ting? Dernede løber der også. Dernede er der 2. De er også gule, er de ikke? Jo. Ej, så flytter den så lige. Det må jeg... Der. Ej, det må fandme være tæt på. Skal jeg hoppe ned til dem, eller? Nej. De mover hele tiden. Okay, jeg lader dem altså bare gå. Der er en rød under os nu. Under os? Jeg er klar med lava, hvis der. Ja, jeg skyder ham fandme ned. Han er ikke rigtig. Shit! Hvad fanden laver du? Udover. Hvad? Altså, jeg er lidt i gang med at brænde op. Hvor mange liv har du? Nu har jeg halvdelen af livet tilbage. Har du ikke noget vand? Jo, under os. Og nu brænder jeg ikke længere. Nu får Okay, så lad være med at hoppe ned. Ja, jeg får livet igen lige om lidt. Det er måske undskyld. Lavaen er bare på vej ned. Der er en eller anden kugle, der prøver på at komme op. Tænker lidt på at komme op til os. Splatter lavaen egentlig ud, når den rammer? Ja. Nice nok. Så skal du sgu passe på. 3 blok fra. Neden. Der er 2 nedenunder os. Det er 2 gule. Hvad, skal vi bare løbe over til vores grønne land igen? Nej, det ved jeg ikke. Hvad for et er... Nå, det er der, hvor der er vores land.
Jeg tænker bare, fordi Nu er de altså... de er 3 dernede. De eller er sådan. alle 4 gule under os nu. De er Det- på vej op til os sikkert. Bare bliv heroppe så. Det går godt. nemlig pænt nas. Det skal vi huske til næste gang, vi bare skal ind midt på. Have en vej klar. Jeg skyder dem altså ned, når den ene står Jeg prøver at se den lava. Jeg ramte ham. Lige i bøffen. Det var tæt på at falde ned, tror jeg. Pas på, der er lava på vej ned. Er det der jern? Ej, det er... Nej, Det det er er det bare lærer, er det ikke? Nej, det er quad. Ja. Det er altså surt, hvis man falder ned herfra. Det er bare lige nede i hovedet på de der 4 der. Hvad fanden, der er en, der render derover nu. Hvor? Ham kan du godt skyde Hvor er du derovre. henne? Dernede. Er der en på vej op? Der er en på vej op. Lava. Skal vi ikke bare løbe over til os selv? Nu er der sådan lidt lava rundt omkring. Det gør ingenting. Jeg er tæt på dem. Han er lige derinde. Hvad fanden vi... Hvorinde? Herinde. Han er lige hernede nu, også. Nikolaj, der kommer ind. Der er en lige ved siden af dig. Ja, for fanden, jeg troede sgu da, det var dig. Det var ham. Slå ham, der kommer der en til. Han døde der. Nej, for fanden. Lava. Au, jeg dør så. Jeg er død. Åh mig. Nej, jeg faldt ned i vand. Der kom en grøn der og redder mit liv. Det var så bare en grøn. Vi var sgu da også grøn, var vi ikke det? Nå, men vi ses YouTube, så håber I nød videoen.